Whatever life holds in store for me, I will never forget these words. With great power comes great responsibility. This is my gift. My courage. Who am I? I'm Spider-Man. Hej, boss. Hvad er klokken? Fuck ud, mand. Du kommer altid for sent. Jamen, det er fordi jeg ikke når. Fuck ud, mand. Hvad er det for noget, mand? Du kommer altid for sent, mand. Jamen, det er fordi jeg ikke... Kom! Hold da det pisser for helvede. Fuck, du kommer hver eneste gang. Hold da lige hurtigt med sammen. Du går til at skål dig for helvede. Skål dig nu! Skål dig! Hej, boss. Hvor fuck laver du her, din bums? Var det ikke meningen, du skulle lave pizza? Samler du kunder lige her, eller hvad? Hvor fuck bliver pizza her? Hvorfor har du ikke lavet pizza lige nu, din fucking bums, mand? Skal du lave pizza til kunder? Skal du lave pizza for sent til mine kunder, eller hvad? Hvad er det for noget trøjer, du på? Hvor bliver det trøje, som du har på lige for? Hvad er det for... You know who I am? I'm Spider. Hvis du ikke passer dit arbejde ordentligt, så du fyrer nu på stedet. Står du nu? Gå og pas dit arbejde, din bums. Well, this is my life. People will never get to know me, but they need me, I know that. But when the time comes, I'll be there for you.